Hej. I dag vil jeg gerne vise jer et stræk, som jeg ofte viser til folk med lændesmerter eller folk, som generelt har stramme hoftebøjere. Det er nemlig sådan, at hvis man har stramme hoftebøjere, så kan man ende med at få ondt i lænden, fordi nogle af hoftebøjerne hæfter inde på rygsøjlen. Til den forbindelse vil jeg vise jer et stræk, som jeg synes er rigtig effektivt. Så man starter med at træde frem på højre fod, så med venstre knæ nede i gulvet. Hvis man har problemer med knæet, så kan man lægge noget under knæet. Synes jeg er en god idé at gøre, så det bliver dejligt behageligt. Herfra suger man maven ind, løfter brystkassen og trækker hagen ind. Derefter strammer man i venstre balle, og så begynder man at trække venstre knæ fremad, som om man vil glide det hen ad gulvet, det hen ad måtten her. Altså på den her måde, så man trækker knæet frem. Godt. Så jeg opsummerer lige. Det vi gør, det er, at vi suger maven ind, løfter brystkassen og trækker hagen ind. Herefter strammer vi i ballen, og så begynder vi at trække knæet fremad. Så holder vi alle de spændinger, og så begynder vi at række op mod loftet, og så læner vi os til højre. Det skulle gerne skabe et dejligt, intens stræk ned i hoftebøjerne og ned i låret. Det stræk kan man holde i ca. 20-30 sekunder, og så skulle man gerne mærke en god forskel. Hvis du har problemer med lænden, eller hvis du har lændesmerter, så håber jeg, at det her stræk kan give dig en smule inspiration til, hvordan du kan arbejde med det. Ha' en god dag.